Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Spellbound Caves. Sidste gang fik vi den lyseblå uld. Siden da har jeg flyttet... Jeg har høstet nogle træer her, og så har jeg flyttet enchantment tablet herop. Og vi fik nogle af de her jerntools sidste gang. Unbreaking 3. Det kunne måske være godt... Men vi fik kun Unbreaking 3. Næst. Power 2. Så hvis vi nu slukker for nogle af dem her, kan vi så få... Punch. Hvorfor giver den mig 17? 17, vi skal slukke for en mere. Sådan der, tror jeg nok. 12, hvad kan vi få for 12? Punch 1, power 1. Ja, det er ikke bedre end det, vi har, stort set. Hvad kan vi få på det her? Fire aspect, det vil være fedt nok at sætte ild i dem. Vi får stadigvæk kun power. Okay. Jeg tror lige, jeg lægger noget af det her fremme. Jeg tror nemlig, jeg vil hente noget af det der jern, og så kan vi kombinere nogle af de her svær. Fordi hvis jeg nu kan få lavet en anvil, så kan vi begynde at kombinere nogle af de her enchants her. Det var en sapling. Og et æble. Okay. Så vi løber tilbage til... Hvor var det, vi var henne? Det var herovre sidste gang. The Tenuous Crystals. Har vi stadigvæk min... Jeg har Respiration 1. Jeg husker, der var en anden hjelm hernede. Der nej, jeg tror ikke, jeg sprintede. Jeg tror ikke, jeg sprintede. Oh. Stress i mit hoved. Okay, lad os se, om vi kan komme igennem her. Ja. Okay, godt, godt. Jeg skal have den her. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg håber på, at den er bedre end den, vi har i forvejen. Fordi der er nemlig jern hernede. Det vil jeg gerne have. Jeg vil have nok til at lave nogle bedre tools og en anvil, hvis jeg kan få det. Okay, hvad har vi på? Respiration 3 og Aqua Affinity. Okay. Og så er der et gammelt trick her, der hedder således. Så kan man nemlig stå herinde og mine, uden at miste... mistet åndedræt, eller hvad man siger. Jeg miner lige noget af det jern her, og så er jeg tilbage. Så har jeg fået hentet noget af det her jern her. Lad os prøve at se, hvor meget. 38, 47, det burde være nok. Og så kan vi gøre sådan her. Okay. Ritz. Og så får vi den her. Jamen, min hakker gik i stykker, mens jeg var i gang, så jeg kunne ikke få det hele, men det går nok. Lad os tage det her med. Og så lad os lave en spand mere, så man kan samle lave op i. Det ville være fedt. Okay. Så skal vi den her vej. Så skal vi have den der til at stå der. Og så kan vi nemlig tage Unbreaking og Fire Aspects. Og så skal vi have enchantet de her to også. Så lad os prøve at se, hvad vi kan få på dem her. Unbreaking Efficiency 2 for en level 1. Ja tak. Og den koster 12. Efficiency 2 og Unbreaking 2. Nice. Lad os få lure, eller... Åh, oh, nej, det er ikke herinde, man gør det. Det er den her. Lad os få Unbreaking, fordi det her, det er et godt svær. Smite 3. Kan jeg også få Fire Aspect? Det koster 5 levels. Det har vi ikke. Det kan være, vi ikke får det, hvis vi tager det her jern ud. 2. Nope, det gør vi ikke. Okay. Jamen, det vil vi gøre så på et andet tidspunkt. Så væk med den der. Nu har vi 2. Den der, den er rigtig god. Og det her, det er et godt svær. Okay. Lad os lægge det herud igen. Fordi ellers ved jeg ikke, hvor jeg skal lede efter det hen. Sådan der. Kan jeg få... Jeg har 2 levels. Hvad koster det at combine 2 buer, hvis jeg nu laver en power 1 bue her? Det er garanteret mere end det, jeg har. 4. Ja, okay, og det er fordi, den også er gået i stykker. Så det må vi vente med. Så kan vi altså få en power 2 bue, men det må vi vente med. Lad os prøve at gå videre. Hvad var det, vi var kommet til? Jeg kan ikke huske, om der var mere herinde. Eller om vi har ordnet. Vi fik en uld herinde fra i hvert fald. Og den går videre til intersection 2, men jeg kan ikke huske, om der er mere. Vi har ikke været derover og kigge, så lad os prøve at gå derover og kigge. Nej. Jeg glemte at hoppe. Jeg burde lade være med at gøre det der. Det er så lang tid at løbe ned den anden vej, så...
Okay, lad os prøve at se, om der er noget herovre. Fordi der er mange af de her områder, der er to uld. Og det kunne være, det også var her. Au. Skyd hinanden. Der er lys heroppe. Hvad må det? Nej, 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 nej. Ah, jeg har lige tændt lyset, og så slukker du dine lyseslukker. Okay, hvad er der her? Hvad er det her? Nå, det er det her tag. Okay, okay. Var der noget i den her? Ikke noget, vi skulle have. Og det var herinde ulden, var. Okay. Og dem her, det er nemlig spawners. Det kunne jeg godt huske. Det er derfor, jeg lyste dem op så hurtigt. Se, der er... nu skal jeg spørge, jeg ikke udlægger. Der er nemlig tre... skeletspawner lige her. Så skal vi på et tidspunkt have en eller anden form for farm, hvor vi enten får pile eller XP eller begge dele. Knogler er også godt, selvfølgelig. Så vil det her nok være et godt sted at gøre det. Hvad var det, der var ude i den her? Har vi taget det? Det har vi ikke. Vi kan tage kassen. De andre tingene er sådan set ligeglad med. Jeg har lyst op her. Jeg ved ikke, om der er mere herinde. Det tror jeg ikke, der er. Derovre, det var der, vi kom til intersection 2. Nej, det var den der bro, der vi lukkede. Jeg tror ikke, der er mere herinde. Vi er ikke klar til intersection 2 endnu. Vi mangler det der library. Så der skal vi igen. Og det var her, vi kravlede op igennem tårnet. Ja, okay. Godt. Så tror jeg, at jeg vil tage det sidste jern. Der er næsten ikke mere tilbage. Dernede. Og så vil jeg svømme tilbage og smelte det. Og så vil vi prøve at gå videre til det næste område. Det kan være, vi kan nå det i dag. Det ved jeg ikke. Men jeg vil lige mine det her. Den her hjelm her, det gør det meget nemmere. Så jeg tager lige alt det her, og så er jeg tilbage. Okay, det var det. Tenuous Crystals Blackened Library. Lad os se, hvad vi har herinde. Hvad står der her? Doubt is the open gate through which slips the most facile of enemies. Ja, hvis du ikke... Tvivl er ikke godt. Det er det, han siger. Hvad har vi her? Ikke noget. Monster kan ikke spawn på trapper, så... Okay. Der er mange derinde. Okay. In the grim dark blackness, there is only grim and dark. Okay. Lad os lige gøre sådan her. Fordi de der, de kan godt lide at skyde og skubbe baglæns. Og jeg kan ikke lide at falde i det der lava. Så vi lukker bare lige lidt her. Sådan. Hvad har vi herinde? Det er det der bibliotek. Det kan jeg godt huske. Okay. Nødt til at tage chancen og bare løbe. Yep. Okay, her er i hvert fald flere bøger, hvis vi kommer til at mangle dem til vores enchantments. Det er et stort rum, som I kan se her. Og der er de der runer, der er der på væggene. Det er de samme, som der kommer ud fra enchantment tablet. Det dernede er en fleecy box. Det dernede, der er uld. Jeg ved ikke, hvad det deroppe der er. Det kan være, det er bare pynt. Okay. Lige pas på. Vi ikke får ham der til. Sådan, spis noget mad. Det her, det er et andet lokale. It's always fun to get lost in a book. Og så er der ellers bare... Jeg kan huske noget af det her, derfor jeg snakker på den her måde. der er bare bøger her. Helt vildt. Hvis jeg husker korrekt, så er der også skeletspawner herinde. Hvad har vi her? Potions low. Igen, ikke noget, vi kan bruge. What? Hørte I en piston? Jeg hørte en piston. Okay, jeg kunne selvfølgelig bare bruge min økse og hærge mig igennem alt det her, men lad os lige prøve at se, om vi kan finde rundt på almindelig vis først. Og så kan jeg... fjerne alle bøgerne senere, hvis jeg får lyst til det. Hvor må
mon vi skal hen? Der er skeletter. Det var så, at jeg skulle bruge mit skjold, selvfølgelig. Jeg er ikke klog nok til at bruge skjold. Jeg tror, det er derfor. Jeg har taget det med. Nej, det har jeg ikke. Okay. Må have lagt det fremme et eller andet sted. Hvad er der herhen? Stone tools. Det er det, vi har set flere gange. Så I kan se, de her kasser her. Sådan. Han sætter op. Kan I se, hvad der er lige her? Der er lava dernede. Prøv at gøre sådan der. Ha! Så kan den ikke gøre noget. Hvad har vi her? Magenta. Okay. Lad os se, om vi kan finde ud herfra igen. Vi skal også ordne det andet rum derinde. Der skal vi ned i bunden. Der er en masse lava dernede. Så vil jeg samle en lava op. Fordi den er et godt våben at have. Hvad står der på den her? Enchanted leather armor. Det har vi også fået før, tror jeg nok. Det tager vi med. Fordi hvis vi dør, så kan det godt være, at vi bliver nødt til at bruge sådan noget dårligt armor. Okay, hvordan kommer jeg ud herfra? Jeg vil ud. Luk mig ud fra pokker. Jeg har fået nok af bookcases. Det hele er ens. Her har vi hvad? Okay. Nu gør vi sådan her. Det var ikke den her vej. Heller ikke den der vej. Hvem er herovre? Her er et eller andet. Ah, her. Okay, godt. Magenta wool. Godt. Skal vi løbe med den? Det tror jeg ikke, vi skal. Jeg tror, vi skal undersøge, hvad det her det er. Au! Okay, vi løber bare. Løb videre. Og det her, det er trapper ned, og der er også nogle trapper op her. Der. Ho, hej. Så jeg mener, der er nogle gode ting her rundt omkring. Jeg løber med ryggen eller siden op af den her, så hvis jeg bliver skudt, så bliver jeg skubbet ind imod de her bookcases, så falder jeg ikke derned. Jeg har ikke lyst til at falde derned. Kan du flyve? Tænkte nok. Okay. Og så er vi her. Lad os spise noget af det her brød her. Ja, det tror jeg lige gør. Det er, jeg gør sådan her. Så stiller vi den her. Bare sådan, så hvis vi nu dør, så skal vi ikke ind og hente en ny. Og så vil jeg lige af med noget af det her, vi ikke skal bruge. Den der ligegyldige. Den der. Den der. Okay. Godt nok. Lad os se, om vi kan komme ind herhen. Vi skal også lige lave nogle flere fakler. Okay. Vi skal nedad. Prøv at se, hvor mange monster der spawner herinde. Lad os se, om vi kan finde nogle trapper, der går ned. Lad os lige reparere det der. Det var her, creeperen sprang i luften, da vi begyndte at løbe rundt. Ah, creepers. Du ødelægger mine trapper, din. Se nu. Jeg har ikke set nogen kister endnu. Au. Hold da op. Det var noget af et brav eksplosionssænkt hul, han fik lavet. Okay, nu går det opad her. Så skal vi finde en anden måde at komme ned på. Går den her ned? Det gør den. Fedt. Jeg skal lige huske at trække vejret. Jeg er ikke vant til at spille, sådan noget stressende. Au! Hold nu op. Fniller. Ej! Møj, unge. Ryk. Jeg tror ikke engang, der er spawner herinde. Jeg tror bare, han regner med, at der er så meget mørke, at monsteren, de vil spawne over det hele. Det tror jeg, det er det, han har ret i.
Det er ikke altid, du har behov for en masse spawner, hvis bare der er mørkt nok. Og igen det her med, at mit kamera det flyver rundt, det beklager jeg altså. Det er fordi, jeg skal kigge mig over skulderen hele tiden for at se, om der er monster. Kan vi komme længere ned? Jeg tror ikke, vi kan komme længere ned nu. Nej, det kan vi ikke. Vi skal derind i midten. Så skal vi bruge vores super duper hemmelige våben her. Er I klar? Dut. Forkert spand. Okay. Jeg ser, om jeg kan komme ud og få fat i den uld herude. Det var så her, han kunne gemme en masse spawner, hvis han havde lyst. Jeg lyser lige lidt op her. Det burde være lyst nok på grund af lavaen, men bare lige for at være sikker. Så napper vi lige en af dem her. Fordi de er gode at have. Lige se om der er nogle fælder her. Der er her orange uld. Okay, okay. Lad os komme ud herfra. Se om vi kan komme op herover. Er der noget, vi kan se hernede fra? Ikke rigtigt. Der er simpelthen så mørkt, og jeg kan selvfølgelig begynde at undersøge alle de her ting. Men det tror jeg ikke, jeg har lyst til. Hvorfor er der et hul her? Prøv lige at vente. Hvad er det her? What? Okay, det vil jeg godt tage med, men... Havde jeg ikke en anden kiste på mig? Jo, jeg havde. Okay. Det var da et skummelt sted at gemme det. Hvordan skal jeg nogensinde finde det? Altså, det gjorde jeg jo selvfølgelig lige, men... Håber jeg ikke lige... Nej, det er ikke det, jeg vil. Det kan jeg egentlig godt. Det vil bare svømme op. Sådan. Okay. Lad os prøve at se, om vi kan finde nogle af de andre kister. De plejer at være sådan ind i væggen her, ligesom den der nede var, men ind i bøgerne. Og jeg ved ikke, om de er på den her etage, eller hvor de er. Jeg er ikke meget for at gå ud på de her derud og gå på de der platforme, fordi chancen for at blive skudt ned, der er nogle potions her, som ikke dur, så den lader vi være. Jeg tror bare, jeg går op igen. Jeg tror ikke, der er mere herinde hvis at komme efter. Lad nogle flere af dem her. Sådan. Så jeg tror bare, vi skal ud nu. Okay, vi skal have mad på baren. Kæle creeper. Jeg er ikke så glad for dem. Ikke lige nu i hvert fald. Jeg kan godt lide, at der er et monster i Minecraft, der kan slå dig ihjel i et slag. Det synes jeg er fedt nok. Hvis ikke du er forberedt, at den kan tage dig. Bare sådan, hvis du ikke har ordentlig rustning på, at du ikke lige er opmærksom. Lad os lige have ryggen fri her. Prøv lige at se. Jeg kan komme op herover. Nej, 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 nej. Prøv lige at vente, prøv lige at vente. Nej, det er det. Lige have lidt luft. Så vi alle sammen kommer her nu. Det gør de garanteret. Jeg kan heldigvis ikke komme herind, så kan jeg lige stå herinde og hele lidt. Vi får noget XP. Okay, han faldt ned. Okay, lad os komme videre. Er det her, vi skal ud? Nope. Jeg tror, vi tager chancen og løber lige over. Ikke fordi, jeg har noget vigtigt på mig, jo. Min armer og... diamantbrystplade og wool. Sådan, det var vist ikke så farligt, som jeg fik det til at lyde. Okay. Jeg håber, vi er færdige derinde. Den der gider vi ikke gennem. Den der. Den der. Okay, lad os tage den her med.
og så lad os løbe tilbage. Jeg tror ikke, der er mere derinde. Jeg tror, du går færdig på den på det område. Så vi gør lige sådan der. Men Tenius Crystal, let den går videre til Intersection 2. Så den skal vi ud af stadigvæk. Lad os prøve at løbe igennem den her og se. Whee! Hvad vi fik? Vi fik orange og magenta. Magenta og orange. Det synes som om, at vi har gjort det i den rigtige rækkefølge. Så de her fire, de må være fra Intersection 1. Måske. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja, jeg ved ikke helt, om der er to. Jeg ved, der er nogen, der er to i, ligesom Black and Library, der var to. Så, men nu har vi i hvert fald fire uld. Nu skal jeg rydde op i mine tasker her. Men jeg vil stoppe for i dag. Jeg ved ikke, hvor lang afsnit det bliver. Jeg prøver bare at nå så meget, jeg kan nå. Jeg har hverken sko eller bukser på, har jeg? Nope, det må jeg gøre noget ved. Pas på dig selv. Tak fordi du så med. Vi ses næste gang. Hej hej.